finansiel krav. Og forskriften hedder YLM BKA i ekste. Og for den eksponentielle graf, så skal B og A være positive tal. Og her der kan vi se, at grafen den er voksen, og det er den, fordi A den er større end 1. Og den anden her, der er grafen lidt aftagende, og det er fordi A er mindre end 1. B det er skæring med y-aksen, og A det er fremskrivningsfaktoren. Og den styrer, hvor hurtigt enten grafen stiger, eller hvor hurtigt den falder. Den eksponentielle funktion, den ligner meget den form, vi kender fra rentetilskrivning. Hvilket vil sige, at man kan bruge den til at finde ud af, når man sætter et vis beløb ind på og får noget vis i rente, til at se, hvor hurtigt ens penge vokser. Og det er en god måde at anvende den eksponentielle funktion til. Hvis vi vil finde funktionsoverskriften for en funktion, hvor vi kender to punkter, som kunne være 2,3 og 4,27, så har vi nogle former. Og formen for A, det er den, der står her. Og vores x1, det er 2 herovre. Så x1. Og det herovre, det er vores x2. 4. Ja. Og vores y1, det er 3. Og vores y2, det er 27. Og så sætter vi bare det hele ind på den her form. Så a er lige med 4 minus 2 Det kan vi så skrive er lige med den anden rod af 9 og den anden rod det er det samme som kvadratroden. Så vores a, det er lige med 3. Når vi gerne vil finde vores b-værdi for at finde funktionsforskriften, så tager vi bare og indsætter vores koordinatsæt i formlen her. Og derefter isolerer vi b, så det kommer til at hedde b er lige med y1 for eksempel, divideret med a opløftet i x1. Og når vi så gør det i den her situation, så vil, fordi vi har fået a til at være 3, så vil der stå 3 opløftet i vores x1, som er 2. Og så dividerer det, og så har vi 3 stående heroppe, fordi vores y1 er 3. Og når vi så regner det ud, så giver det 3 delt med 9, hvilket vil sige, at det er 1 tredjedel. Som er vores b-værdi. Og når vi så skriver hele vores forskrift op, så vil den komme til at hedde y er lige med 1 tredjedel gange 3 opløftet i x. Og det er vores endelige funktionsforskrift, hvis vi igennem en eksponentiel funktion gennem de to punkter, vi har stående deroppe. Vi vil nu bevise halveringskonstanten, og det gør vi ved denne aftagende funktion, som vi har valgt. Og her siger vi y0, tager vi et tilfældigt punkt på grafen og kalder det x0, y0. Og så har vi et andet punkt, der ligger hernede, som er y0 gange en halv, altså halveringen af det, vi havde før. Og så x0 plus halveringskonstanten, som vi har her, som vi kalder t en halv. Og når vi indsætter y0 og x0 i vores almene formel for eksponentielle funktioner, så kommer der til at stå y0 er lige med b gange a i x0. Og når vi så indsætter det her, så vil vi så indsætte det her ned, de her to tal, i formen også nedenunder, så det kommer til at hedde en halv gange y0 er lige med b gange a i x0 plus halveringskonstanten. Og når vi har gjort det, så gælder det egentlig for os bare om at isolere halveringskonstanten, og så kan vi derudfra regne, hvad halveringskonstanten er. Det vi starter med, det er, at vi indsætter det her op i stedet for y0, så der kommer til at stå
en halv gange b gange a i x 0 er lige med b gange a i x 0 plus halveringskonstanten. Så har vi den her formel herfra, og så dividerer vi med b for at fjerne den. Så den kommer til at hedde en halv gange a x 0, hvor er lidt stort, alene a x 0 plus t en halv, og så halveringskonstanten. Og så bruger vi den her potensregleregel, så vi ved, at a oplevet i n plus m, det er det samme som a i n gange a i m. Så vi ændrer den til en halv gange a x 0 til a x 0 plus gange a i t en halv. Altså halv en procent. Når vi så kommer her til, vil vi gerne fjerne a x 0, så vi dividerer med den også. Så den kommer til at hedde en halv allé a opløftet i t en halv. Gør det. Herfra, når vi skal isolere t en halv, bruger vi logaritmen på begge sider, så vi kan skrive logaritmen til en halv er lige med logaritmen til a opløftet i t en halv. Og det kan vi omskrive til logaritmen af en halv er lige med t en halv gange logaritmen til a, fordi regnereglerne eller reglerne for logaritmen siger, at hvis man tager logaritmen af et tal, der er opløftet, eller noget, der er opløftet, kan man flytte det opløftet ned foran og gange af. For at finde den endelige form for t en halv, skal vi egentlig bare dividere med log a, så vi får t en halv isoleret. Så vi skriver t en halv er lige med logaritmen til en halv divideret med logaritmen til a. Og det er vores endelige formel for halveringskonstanten.